Goddag med jer, og velkommen til Campingspladsen i Silkeborg. I dag der vil jeg gerne præsentere den her Weinsberg Pepper 600 MF. Og det er jo en Car Compact fra Weinsberg, en Pepper Edition med en masse udstyr, som er inkluderet i prisen. Vi har alufælge, hvis vi lige skal starte udvendigt. Vi har markise. Vi har eltrin. Vi har lastrum. Og vi har bakkamera her bagerst. Lad os prøve at lige gå indenfor i den her fine Weinsberg 600 MF'er. Hvis vi lige starter her i førerhuset, så har vi en 140 hestes Fiat motor. Vi har navigation, bak-tv og radio. Vi har hands up her på vinduet, så man kan se, hvor stærkt man kører. Vi har fartpilot, og det er noget helt nyt i år, at Pepperen er kommet hjem på Fiat. Den plejer at køre på Peugeot. Og så har vi taget den hjem, også med ekstra udstyr, en nitrins automatgearkasse, den helt nye, der kom i 2020 hos Fiat. Ellers så har vi nogle dejlige sæder med armlæn. Lad os prøve at gå om i bodelen. Hvis vi starter her bagerst i bilen, så har vi toilet, vi har brusenisse, vi har håndvask, så har vi skab her over håndvasken, og vi har skab under håndvasken, og vi har stik til hårtørrer og barbermaskine. Ellers har vi en dejlig dobbeltseng med hylder hele vejen rundt under overskaben. Vi har ambient belysning. Og ellers har vi nogle gode skabe hele vejen rundt om sengen. Og så har vi ellers klædeskab med hylder. Og vi har klædeskab med bøjlestang. Hvis så vi går hen i køkkenet her, så har vi 145 liters Tedford toilet, eller Tedford køleskab, undskyld, med separat fryseboks. Vi har dejlig køkken med belysning her under køkkenbordet. Og så har vi tre store dobbeltskuffer. Og vi har et dobbeltskab her over køkkenet. Og vi har naturligvis myggenet og mørklægningsgardiner. Og så har vi her i sædegruppen, her har vi to sædepladser. Og ellers et bord, hvor vi lige kan køre rundt, så det lige kommer om her, når man skal sidde om fra fører- eller passagerstolene. Og ellers har vi skab herover, vi har soltag her over førerhuset. Og ellers så har vi her elpanelet, og her har vi styring af Truma iNet. Og lige indenfor her har vi lige lidt knagerække til overtøjet, og vi har fuld myggenets dør. Den her bil den koster med alt udstyret, altså eltrin, markise, alufælge, bak-tv, navigation og alt det, der nu er i den, og automatgear, 667.000 leveret på gaden.